Hej, det er Pernille Savatska fra kvindeskraft.dk. Jeg har fået en genial idé. Den er så genial, og jeg er helt optændt af den. Og jeg har bare så meget lyst til at dele den med dig lige nu. Så jeg er slet ikke tålmodig til at skrive det ned. Jeg har ellers gik i gang med at skrive det ned. Det virker slet ikke. Jeg tænkte, okay, jeg laver en video, bam, og får det ud med det samme. Og det handler om, det er, at jeg har rigtig, rigtig meget lyst til at lave den her workshop, som hedder Skab dit 2016, hedder det nu. Fordi jeg kan mærke, at det er muligt, det er virkelig muligt for os at skabe lige præcis det, som vi gerne vil skabe. I går der sendte jeg et mandagsmantra ud, som handler netop om at skabe det her dejlige 2016, modtage alt det dejlige, der er i 2016, og åbne os for, at mere kommer ind. Og det er det, mantra kan bruges til. Mantra er virkelig tryllesætninger, magiske ord, som skaber vores virkelighed. Når vi bruger dem igen og igen og igen, så er det det, der bliver vores virkelighed. Og jeg har selv arbejdet rigtig meget med det her hen over nytåret, med at sende nogle gode intentioner ud for 2016, og sende nogle arbejde med visualisering, og sende nogle ønsker ud i universet. Og jeg oplever allerede, at de begynder at blive svaret. Det er helt fantastisk, hvordan det virker, når man er der, og når man gør det indre arbejde, som skal til, for at vi kan opleve, at vi er skabere af vores egen virkelighed. Det er vi virkelig. Det lover jeg dig, det er jeg personligt eksempel på, og det er alle de klienter, jeg har i forløb, også et eksempel på. Det er meget stærkt, når vi arbejder med os selv, så arbejder vi med alt omkring os. Jeg plejer at sige, når du transformerer dig selv, så transformerer du alt i dit liv. Fordi alt i dit liv er en spejling af den, du er, den energipakke, som du er, den energi, som du sender ud. Det er helt fantastisk. Vi skal ikke knokle med at fikse alt det derude. Vi skal bare arbejde herinde. Og det er en nydelse at arbejde med sig selv og hæve sin energi, for det er det, det handler om. Hæve sin energi og få det bedre, blive gladere. Så det var en lang snak om det. Tilbage til det her med den her workshop, som jeg vil kalde Skab dit 2016, som altså er en workshop, hvor vi mødes, og vi arbejder med det her. Vi starter helt fra scratch, så du behøver ikke at vide allerede, hvad dit 2016 skal indeholde, før du kommer. Vi starter helt fra scratch, vi laver nogle meditationer, jeg guider dig ind, jeg bruger også klaviance, jeg bruger de redskaber, jeg har til rådighed for at ligesom få dig ind og mærke efter, hvad er det, du ønsker dig, hvad er det, du længes efter, og få det formuleret og konkretiseret. Og når vi har gjort det, så laver vi et vision board over det, og der er forskellige måder, vi kan lave et vision board på, og det skal jeg nok introducere dig til også. Men vi laver et vision board, så du har noget visuelt, du kan arbejde videre med, som kan minde dig om, hvad det er, du længes efter, og som kan holde dig på sporet i din skabelse. Og så arbejder vi også med nogle visualiseringsøvelser, hvordan du kan arbejde med at mærke de her ting og gå ind i det, og være den energi, som det vil give dig at opnå det her, allerede på forhånd, før du får det. For det er det, der kalder det ind i dit liv. Det er det, der gør, at det bliver din virkelighed. Det er sådan, vi skaber. Og når vi har arbejdet med det, og du har fået nogle rigtig gode redskaber med i forhold til visualisering, og hvordan du kan arbejde med visualisering, når du kommer hjem, og resten af 2016, resten af dit liv for den sags skyld, i forhold til det, som du ønsker at skabe i dit liv. Når vi har gjort det, så vil vi også lande den netop med, hvad er der for nogle beskeder oppefra, hvad er der for nogle beskeder fra din åndelige vejleder i forhold til det, som du er i gang med nu. Hvordan kan de støtte op om det, du længes efter, og hvordan kan du eventuelt støtte op om det, som de længes efter, som kommer igennem dig, som for det meste eller altid er en og samme sag. Og det der er så fantastisk, når man bevæger sig ind i det felt, og man oplever det, og så oplever vi, at vi er ikke alene i den her skabelse. Det er ikke mig, der skal gøre alt arbejdet, men der er faktisk alle de her kræfter, åndelige kræfter, der hjælper mig, alle de vejledere, guides og engle og you name it, kald det hvad du vil, at der er åndelige kræfter på spil, som hjælper mig i at skabe det, som jeg længes efter. For det, jeg længes efter, det matcher med det, som min åndelige vejleder længes efter, skal ske igennem mig. Det er så fantastisk at være det sted, og jeg ønsker mig så meget at dele det her sted med dig og med alle, der har lyst til at være med på den her workshop. Så det er det, jeg har på hjertet, det brænder helt vildt i mig lige nu. Nu har du fået en præsentation her på videoen, og jeg skal nok også lige, når jeg lige falder lidt ned, forhåbentlig ikke alt for langt ned, når jeg lige lander en lille smule efter den her energibølge, så vil jeg også lige skrive lidt tekst til dig, som jeg sender med den her video. Det kan du allerede se, fordi det er jo sendt med den her video. Så tusind tak for din tid. Dejligt, du har lyttet med. Uanset om du kommer til workshoppen eller ej, så håber jeg virkelig, at du får taget din kraft hjem og skabt det
og 2016, som du længes efter, og i det hele taget få skabt det liv, som du længes efter, og lever et liv, som du elsker. Det er mit ønske fra mit hjerte til dit. Alt godt. Tusind tak.